EU-oplysning inviteret på årets biblioteksmesse til konference om det forestående EU-formandskab. Samtlige landets hovedbiblioteker var inviteret til konferencen, der blev åbnet af Folketingets formand Mogens Lykketoft. Formandskabet har ændret karakter med de nye institutioner. Vi har brug for at formidle viden om de nye beslutningsprocesser i EU. Og vi har selvfølgelig også brug for at fortælle om den økonomiske situation, den finansielle valutariske krise, som hærger i øjeblikket, og som i øvrigt betyder, at helt ved siden af den generelle institutionsopbygning, er der ganske mange vitale, akutte beslutninger, der bliver truffet især i kredsen af euro-medlemslandene og i hele EU. Centerchef for Europa, Udenrigsministeriet Kim Jørgensen, fortalte om det forberedende arbejde op til, at Danmark sætter sig for bordenden i rådet. Vi prøver at skabe en form for forventningsafstemning med Europaparlamentet og også med kommissionen og selvfølgelig også i forhold til medlemslandene. Men hvad er det her formandskab er for noget? Og hvad er det, man fra dansk side gerne vil presse igennem? Hvad er det for nogle fokusområder, man fra dansk side gerne vil se? I 6 måneder er Danmark formand for Rådet for den Europæiske Union. Sidste gang kaldte vi det, at Danmark var formand for EU. Nu har vi fået et par traktater siden sidst, og vi har også fået en hel del flere medlemslande, og derfor så er det her formandskab helt anderledes end det sidste, som i øvrigt var helt anderledes end det forrige igen, og sådan er det hver gang. Men det er dog en helt særlig styrke, at vi har prøvet det før. Folketinget kommer til at sidde med en del opgaver, der strækker sig fra København til Bruxelles, både i EU-oplysningen og i Europaudvalget. Det danske EU-formandskab er jo primært regeringens ansvar, kan man sige. Men Folketinget vil jo også blive involveret. Folketingets rolle er jo mere at ligesom støtte op om at fremme samarbejdet mellem de forskellige nationale parlamenter i EU. Og i den forbindelse vil der selvfølgelig også være en masse interparlamentariske besøg og møder her i Folketinget under det danske EU-formandskab. Udover det, så skal Folketinget jo også selvfølgelig behandle nogle af de her sager, som vil være i spil under det danske EU-formandskab, og det vil jo så være primært Folketingets Europaudvalg. Når det er vigtigt at få mere information om EU ud til landets bibliotekarer, så er det, fordi borgerne skal have øjnene op for de mange ting, der vedtages i EU-regi. Og det gør de blandt andet på bibliotekerne. Det mener både Mogens Lykketoft og Eva Kær Hansen. Det er også som om, at rigtig mange mennesker bare lukker ørerne, hvis der ikke lige akut er noget, de skal tage stilling til. Den kedelige sammenhæng kan vi måske gøre et eller andet for at bryde. Måske giver EU-formandskabet også en mulighed for at få sat disse vigtige spørgsmål på dagsordenen. Måske bliver der lyttet lidt mere og stillet nogle flere spørgsmål. Og på EU bliver der mange, der bliver lidt klogere på, hvad det hele handler om. Vi skal skabe et engagement og have fat i danskerne i forhold til, hvor er vi henne omkring det europolitiske, så er det en meget stor og en meget vanskelig opgave, og det kræver i den grad, at der er godt materiale og god kommunikation med folk. Fordi fra politisk hold, der er vi jo dels i fuld gang med formandskabet, men vi tænker jo også en tak videre i forhold til, hvis vi nu skal til at afholde folkeafstemninger, i hvert fald omkring 2 af vores forbehold, ja, så kræver det ret meget at få danskerne til at tage stilling. Vores hovedopgave i Folketingets Europaudvalg, det er jo at diskutere med regeringen, hvordan de gebærder sig på rådsmøderne og give mandat, som det hedder, til regeringen. Og i en dansk parlamentarisk sammenhæng, der betyder det jo, at regeringen skal sikre sig, at den ikke har et flertal imod sig, når den tager afsted til ministerrådsmøder. Det er en god chance for os til at brande Danmark og sige, hvad står vi for i Danmark, fordi vi jo i forbindelse med formandskabet ikke bare skal lede en masse møder, men også får rigtig mange gæster på besøg. I Udenrigsministeriet arbejdes der netop nu i efteråret på at kredse hovedtemaerne ind og at skabe aktiviteter, der inddrager borgerne. Det sker blandt andet via en fotokonkurrence under overskriften EU i dagligdagen, fortalte Kim Jørgensen og Rina Valør Rasmussen. Det er de der 6
hovedtemaer, som vi ser det hele centreret omkring. Og der vil statsministeren senere også komme ud og ligesom at bifte lidt mere op, rent kommunikationsmæssigt omkring nogle buzzword, som ligesom, men stadigvæk vil dække de her seks hovedområder. Vi vil gerne have borgerne til at vise, hvordan de mener, EU har indflydelse på deres dagligdag. Og det vil vi gerne have dem til at tage et billede af. Og vi håber på, at der kommer en applikation, så det kan gøres med en telefon eller et kamera, hvis man ikke måtte have sådan en smartphone. Og ideen er så at samle gerne tusindvis af billeder, som på forskellige vis og på godt og ondt viser, hvordan borgerne i hele EU mener, at EU har indflydelse på deres dagligdag. Vinderne eller en portion af de her fotos skal samles til en rigtig flot mosaik, som på en eller anden måde skal kunne vises og gerne sådan ligesom være formandskabets plakat og blive hængt op på biblioteker eller på rådhuse eller på ungdomsuddannelser eller hvad der nu bliver mulighed for, når vi kommer så vidt. Og ligesom hænge der og så i 10 eller 20 år fremover kunne vise, at det var sådan borgerne så EU og formandskabet i 2012. Både i kommissionen hos EU-oplysningen og på de danske Europa-biblioteker ser man frem til arbejdet med formandskabet i første halvdel af 2012. Det er rigtig godt at have det i fokus, og det er et meget godt signal, at man også har en kompetence i bibliotekerne, som man kan få ved også ved Europa-bibliotek. Under den formandskabsperiode, som nu starter snart, så vil det rent praktisk for repræsentationen blive rigtig meget arbejde med de besøger, vi får. Faktisk sjovt arbejde for os. Vi tager imod dem, vi briefer dem, vi kan forklare dem, hvad er der er specielt i Danmark, hvilke spørgsmål er vigtige for den nye danske regering og sådan noget, og sætter op program for dem med de ministre og de organisationer og sådan noget, som er vigtige for dem. EU-oplysningens rolle i forbindelse med det her EU-formandskab er jo lidt anderledes i forhold til for eksempel en folkeafstemning, hvor folk jo har de har et konkret spørgsmål, som de skal tage stilling til. Men der vil jo også komme ekstra fokus på EU i forbindelse med formandskabet her. Og det vil vi jo så også prøve at udnytte til at kunne informere lidt mere sådan generelt om EU også. Studievært og debattør Clemen Kjærsgaard diskuterede ivrigt EU-historie med bibliotekarerne. Han rundede alt fra at afgive suverænitet til magtfordelingen i EU, som det er i dag. Jeg vil gerne understrege, I har ikke hørt mig på noget tidspunkt sige over de sidste 50 minutter, at EU er en fiasko. I har ikke hørt mig sige, at EU ikke er nødvendig. Jeg har ikke hørt mig sige, at EU ikke er mere nødvendig end nogensinde før. Det sidste mener jeg i hvert fald. Det var det, jeg sagde før. Jeg kan kun se rationelle argumenter for, at vi nedlægger nationalstaterne nu og finder ud af det sammen. Nu! Det kommer ikke til at ske. Jeg kan kun se rationelle argumenter for det. For mig er det meget lettere i dag, takket være finanskrisen, takket være det magtskifte, der er ved at ske i verden, synes jeg, det er lettere end nogensinde før at se argumenterne for det her. Så det der er min argumentation, tror jeg egentlig er at sige, man er nødt til, eliten er nødt til at prøve at tage realiteterne ombord. Man kan ikke snyde. Det er historien om folkeafstemninger. Det er historien om folkeafstemninger i Holland og Frankrig og Danmark. Man kan ikke blive ved med at gå til folk og sige, det her har ikke nogen betydning for jer. I afgiver ikke suverænitet. Bullshit. Det kommer ikke til at betyde noget for jeres pension. Bullshit. Det kommer ikke til at betyde noget for uligheden i samfundet. Bullshit. Altså, det er bullshit, og folk ved. Og hvis man giver folk tilstrækkeligt meget bullshit, så skaber man en spillebane for EU-skepsis. Slutteligt på årets konference satte Clemen Kjærsgaard spørgsmålstegn ved, hvordan EU skal komme ud af den nuværende krise og videre i fremtiden. De to verdenskrige i 1700 var to europæiske borgerkrige, som vi smidte i hovedet på os selv, og dermed på resten af verden. To gange i det 1700 begik Europa harkiri, fordi vi tænkte, at det var kedeligt, vi laver sådan en krig. Og det var tyskerne, men det kunne godt have været franskmænd. Det vi har baseret Europa på i hele den periode har været vores egen fortid. Så er det et godt spørgsmål. Hvad sker der, når fortiden forsvinder? Hvad sker der, når vi ikke længere har et gammelt Europa at spille op af? Hvad bliver vi så? Hvordan tænker vi os så? Hvad stiller vi os så i modsætning til?